Velkommen til MarketTimer.dk og til en hurtig gennemgang af et par aktier som øh, har været rigtig meget i medierne i de danske medier her for nylig. Den ene af dem tog jeg faktisk øh, under øh, gennemsyn forleden dag. Primært ud fra teknisk analyse. Øh, det var GRN Storenor. Og øh, i dag vil vi så også kigge på Ørsted. Jeg vil kigge på de to aktier i dag. Og grunden til at jeg vil gøre det er at vi i vores øh, MyStock scanner øh, program her har fået nogle nye features til at vurdere, om en aktie egentlig er god value. Og øh, lad os prøve at kigge på det ganske kort. Som I kender det fra grafen forleden dag, der er egentlig ikke noget, det helt store nyt. Giver en stor nord er stadigvæk i en nedadgående trend, hvilket betyder, at jeg stadigvæk ikke vil købe den. Så der er ikke noget nyt under solen der. <tryk> Man kan sige, hvornår er noget god value? Det er sådan det helt store spørgsmål. Og jeg vil prøve at give jer mit bud på det lige om lidt. Problemet er, med det her med at finde ud af, hvornår en aktie er value, at man vil muligvis have kunne argumentere for, at give en Store Nord var god value her i 350. Og så faldt den ned, og så kan man sige, jamen hvis den var god value i 350, er den så ikke exceptionelt god value nu i 220? Og hvis man siger, jo det er den, jamen hvad så når den er i 120? Og så videre og så videre. Vi ved aldrig helt, hvor bunden er, og det betyder, at uanset hvor meget jeg godt vil købe solide aktier, der tjener gode penge og så videre, så kan jeg altså ikke lade være med at kigge på grafen, fordi så længe den peger nedad, så viser det, at folk er på vej ud af aktien. Det kan der være alle mulige grunde til. Det kan være paniksal, der er ubegrundet. Det kan også være, at der er nogle ting inde i for eksempel GN Store Aktien, som jeg ikke kender til, men som, men som får folk til at sælge. Det betyder, at hvis jeg hernede tænker, nu er den godt nok blevet billig, fordi jeg hørte nogle eksperter sige heroppe i 560, at det var et godt køb, så når den så er i 330, så må den jo være et ekstra godt køb, så risikerer man at ramme ind i det, der hedder en value trap. Det vil sige en value fælde, hvor man tror, at den er lige så meget værd, som den, er, som den var heroppe, men bare er blevet prissat lavere nu. Hvor at der faktisk måske er en grund til, at den er faldet så meget, og det overser man så lidt, og så falder og falder og falder den. Nu kan vi se, at Stornord, bare lige siden jeg lavede videoen her forleden, så er den allerede nede med 35 procent nu. Så det kan man sige, det ville man så have haft i tab nu, hvis man havde tænkt over god value. Men lad os prøve at hoppe ind i platformen herinde, som jeg ved mange af jer er inde og prøve. Den er gratis og bruge lige nu. Der er et link til den i videoen her nedenunder, så kan I selv hoppe ind og, og teste den. I kan se, at GN Store Nord er ikke nogen, sådan på scorene her, value, quality og momentum, er det ikke verdens bedste aktie som sådan den har en, en fornuftig peg ratio. Der tager vi jo price earning og dividerer med fremtidig vækst. Det kan give så et meget hurtigt billede af om vi betaler øh, for meget eller eller nogenlunde pris for fremtidig vækst. Så det her det ser faktisk fornuftigt ud. Kigger vi på earnings per share her, så har den fået et dyk ned, men er på vej op igen og så videre. Vi kan kigge på alle de her nøgletal. Men det kan være lidt svært at vurdere om noget af det er god value, og der kan vi sige Allerførst, vi kigger lige ind på teknikken her og ser at på vores TPI-chart. Ser, at den er i en rød trend, det vil sige, at vi må ikke købe den lige nu. I hvert fald ikke, hvis man sådan er til lidt længere sigtet trend following. Men herinde i Valuation er der kommet en masse nyt, som jeg vil prøve at vise jer. Fordi der er så altså sket noget spændende her, og jeg må indrømme, at jeg er personligt blevet ret vild med det. Vi har haft det her value chart før, men det er bare blevet mere avanceret. Det er ikke fordi, det er svært at bruge, men man skal sådan lige lære, hvor sidder knapperne. Allerførst, først, så kan vi kigge, vi kan vurdere en aktie på nogle forskellige ting. Vi kan kigge på earnings eller free cash flow osv. Personligt kan jeg godt lide at kigge på earnings, fordi at mange investorer netop kigger efter, at tjener den her aktie penge, og kommer den til at tjene flere penge? Så når vi kigger på den, så kigger vi på, at vi vil godt have 10 års historik. Jeg vil godt kigge 3 år ud i fremtiden, og så kan vi sige, hvad er den risikofrie rente, Uh, lad os bare sige, at den er 4%, hvis jeg kan få den. Jeg har faktisk blevet tilbudt lidt mere uh, ved en broker, for at bare have pengene stående. Men lad os bare sige, at uh, vi skal jo sammenligne med noget. Og der kan det være meget fint. En gang imellem forelsker man sig lidt i, at en aktie kan stige med et eller andet antal procent over to eller tre eller 5 år. Men hvis man ikke får ret meget mere på aktien, end man ellers ville have fået i den risikofri rente, så kan det hele jo gøre fuldstændig lige meget. <coughs> nu fjerner vi lige uh, analyseestimaterne her. Og så kigger vi her ned på øh, grafen. Fordi lige nu, der er estimatet, at øh, indtjeningen kommer til at stige næste år med, eller earnings per share, kommer til at stige med 63,6 og at PE øh, vil være 12,4. Hvis det er rigtigt, og hvis de kan holde det tre år ud i fremtiden, så kan vi se her, og, og det er rent matematik, det her, hvor vi kan sige, okay, hvad tjener de så, og hvad er investorerne villige til? Og betale en price earning her betyder jo, at de er villige til at betale 12,4 kroner for hver krones overskud, der laves. Så kan vi regne ud, hvor meget stiger overskuddet, hvad de er de villige til at betale, og så kan vi regne ud, hvis det er rigtigt det her, så over de næste tre år, så bør GN Store Nord stige 82,5% eller en KGAR på 35,1%. <tryk> Grunden til, at det er lidt højere, når vi snakker tre år, det er fordi, at det ikke regner tre fulde år, den regner fra nu, og så til næste øh, regnskabsaflæggelse, og så to år frem. <tøk> vi kan gøre det, at vi lige sætter fire år, hvis vi vil være sikre på at have tre år. Så kan vi se, så er vi oppe og lave 44 Det lyder jo helt vildt, det her. Problemet er, kan GN Storenord virkelig øge deres indtjening med 63 om året de næste tre år? Det vil jeg have lov til at tvivle på. Så lad os nu sige, at vi siger at i stedet for GN Storenord bare kan holde deres 10 års gennemsnit de næste 3 år. Så trykker jeg på den her, og så kan vi se, at hvis det er tilfældet, hvis de bare stiger med 21,4%, og price earning stadigvæk er 12,4%, så kommer de faktisk til at skulle falde i pris for at kunne nå en fair value. Det kan også være, at vi siger, at price earning 12 det er altså for lavt. Vi tror også, at ligesom den kan holde sin, sin 21,4% vækst om året i indtjening, så kan den også øh, have en gennemsnitlig price earning per år på 30. Det vil sige, at investorerne er villige til at betale noget mere per indtjeningskrone. Og vupti, så er vi i igen. Så I kan se, det kommer an på, hvor god man er til at gætte øh, på fremtiden. Og så er vi altså over og så laver den 34% om året øh, de næste åringer her. Nu er det her selvfølgelig bare nogen, hvor vi siger, hvad er 10 års gennemsnit og 5 års gennemsnit. I kan også tage og definere det selv, og så sige, ja, men over de næste 3 år, hvis den laver 63% nu, så er, så kan den nok godt lave 25% i snit over de næste 3 år. Og jeg tror måske ikke, at investorerne er villige til at betale 30, jeg tror faktisk kun, de er villige til at betale 20 i price earning. Så ender vi på et tal, der hedder, hvis det er rigtigt, mine estimater her, og det er jo op til at jer at vurdere, om det er. Så kan den her, øh, stor over, altså lave 14,4% om året, øh, og samlet set ved udgangen af, af det tredje år her, øh, være steget med 30,8%. Så kan man sige, så er det jo god value et eller andet sted, 14,4% er egentlig ikke tosset, og så kan man jo gå ind på grafen her, og så sige, jamen, Enten så vil jeg prøve at være value investor og prøve at fange den på bunden og se, øh, jeg, jeg tror 128,9 det er bunden, eller man kan gøre som jeg personligt gør og vente på at den begynder at danne en en opadgående trend. Det betyder, at vi kommer aldrig ind på bunden. Det betyder, at vi godt vil se en stigning og så en ny øh, højere top og eller højere bund og en højere top og, og vi vil godt se at at den går i grøn hernede og, og forskellige andre ting. Men overordnet set så kommer jeg altid ind lidt senere. Og det gør også at hvis jeg skal bruge den her så skal jeg være relativt sikker på at jeg over de næste år øh, kan se en, en ganske fornuftig vækst, lad os sige at jeg tror på de her 30% vækst i earnings per share og en price earning på 25, jamen så kan den stige med med 35% om året. Det gør at det betyder ikke så meget om om jeg lige skal give de første 10 eller 15 eller 20% her for at sikre mig, at af er i gang. Omvendt så risikerer jeg ikke på samme måde at få købt et eller andet, som jeg tror, der er god value, for så bare at se det synke fuldstændig til bunds. Så I kan selv prøve at gå ind på platformen. Som sagt, jeg smider et link til den neden her, nedenunder her. Alt det her, det kommer online i løbet af i dag. Det er ikke sikkert, at det lige er nu her i det sekund, platformen er oppe at køre, men det kommer relativt snart, så I kan, I kan begynde at bruge det. Omvendt så kan I sige, at earnings er ikke det vigtige for den virksomhed, jeg kigger på. Jeg vil kigge på free cash flow i stedet for. Det kan også være, at I siger, at vi kigger på en growth, en vækstvirksomhed, der faktisk ikke har nogen indtjening på bunden. Så kan vi i stedet for gå ind og kigge på for eksempel price to sales, fordi nogle af de her virksomheder faktisk bliver valueret på, hvor meget der salg stiger og hvor meget vi betaler per omsætningskrone og ikke per indtjeningskrone. Så der er nogle forskellige muligheder. <clears throat> Lad os prøve at tage den anden, som virkelig har fået øh, nogle klø på det sidste, og det er Ørsted aktien Den kommer vi til her. De sælger jo vind og sol og og en af de ting, der selvfølgelig, ved ikke, om jeg kan man sige, men selvfølgelig presser Ørsted, det er, at øh, mange af kunderne skal finansiere deres pro øh, projekter. Og øh, de her projekter, de, øh, når renten så stiger, jamen, så bliver det sværere for Ørsted at sælge, og, og de tjener måske nogle, nogle lavere marginer øh, på de her projekter. Jeg har været inde og lave en video om den før, også fordi at der var nogen, der kom ud og så sagde, hold da op, det havde vi slet ikke set komme, det store fald her. Det havde jeg selvfølgelig heller ikke, men den havde været i en nedadgående trend meget, meget længe, så jeg ville sådan set ikke have rørt den helt øh, tilbage fra omkring kurs 1000 i februar 2021, så det var en forholdsvis no-brainer. Spørgsmålet er, hvis man nu er value investor, skal man så til at købe den? Og igen så går vi ind, allerførst så vil vi lige kigge på TPI-grafen og så sige, nej tak du, den viser rød trend, så lige nu må jeg ikke købe. Men kigger vi på valuations her, så kan vi gå ind i earnings, og så kan vi se lige nu, der er det estimeret, at de kommer til at tage penge. Men vi vil jo godt lige kigge ud over de næste i hvert fald tre år. Og man kan sige, at hvis estimaterne her holder vand, at de kommer til at tabe 21 i earnings per share hvert år de næste tre år til en price earning på 17, jamen så skal I regne med at tabe 11,7 om året på jeres pækken. Men det er jo ikke sikkert, at det er tilfældet. Det kan jo godt være, at I siger, at vi vil egentlig, vi tror faktisk, at se over de næste tre år, så tror jeg, at vi godt, at de kan vækse deres earnings per share i gennemsnit med 10% om året, og så kan det måske godt være, at deres øh, price earning faktisk kun bliver på 13% i gennemsnit. Lad os sige, at det var det, I troede. Øh, jamen, så vil sådan en som Ørsted faktisk kunne stige med 62%, det vil sige 27,3% i kækere, det kan også være, at I vælger at sige det samme som med GN nummer, at I siger, at jeg, jeg, investerer jo ikke bare for tre år gange. Jeg, vil faktisk, jeg, jeg er faktisk inde i, i fem år gangen for at se. Og hvis I der siger, at den kan holde 10% om året de næste fem år, øh, og holde en price earning på, på, 13, jamen så ligger der omkring 18,3% og venter på jer om året i indtjening, altså 96,1% i alt. Noget af det, som I skal tage højde for her, det er selvfølgelig, at jo længere tid I sætter på, hvis I for sætter 10 års øh, sigt på her, jamen så er der jo en, en væsentlig faktor, det er, at jo længere vi bevæger os ud i fremtiden, jo sværere bliver det reelt at over, og, og vurdere helt præcis, hvad kommer der til at ske teknologisk og markedsudviklingsmæssigt. Hvis man for eksempel er en virksomhed som, som øh, Facebook eller Tesla eller noget i den stil, hvor man tænker på, øh, kan vi reelt regne ud, hvad der kommer til at ske de næste 10 år? Og der plejer jeg personligt lige at sætte vækstretterne lidt ned hvis jeg sådan går ud i 5, 7, 10 år, fordi man godt har en nogenlunde fornemmelse af, hvad kommer der til at ske de næste 2-3 år, men, og selv der kan det være svært, men 5-10 år ude i fremtiden, som mange eller nogle analytikere er ude og sige, vi tror, Facebook kommer til at vokse med 25% om året, eller hvad ved jeg, Tesla, det kan altså være ufattelig svært. Det man også skal huske på, hvis vi lige prøver at gå tilbage til for eksempel 3 år her, det er, hvis vi bevæger os ind i en recession, det ved vi ikke, om vi gør, men lad os sige, at vi går ind i en recession, så, skal vi, så ved vi bare, at investorerne som regel bliver lidt mere nervøse, og det vil sige, at de vil have noget mere afkast, de vil ikke tage så stor en risiko, og det vil sige, at price earning tit falder. Så lad os sige, at price earning for øh, Ørsted her har været de sidste 20 år været på, øh, her på 10 år på 15,5, og de sidste 5 år på 26, og de sidste 3 år på 27, så kan det altså godt være, hvis vi kommer til at bevæge os ind i, en, øh, i et år eller to, hvor, hvor investorerne bliver lidt mere tilbageholdende, jamen så kan det godt være, at vi lige skal bombe den her lidt ned. Og det er jo ikke fordi, du behøver at gætte fuldstændig rigtigt øh, på, på, hvad væksttallene er. Men hvis du for eksempel siger, jamen, øh, lad os sige, at vi har nogle, nogle analytikere, der så siger, at den kommer til at vækste med, ups, kommer til at vækste med 37% om året og til en earnings per share per 17%, Jamen okay, så kommer Ørsted til at stige med 104% om, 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 året. Det er selvfølgelig meget fedt. Hvis du køber ind på det scenarie, så kan det være en fordel at tage analytikernes estimater og lige bombe dem lidt ned. Og så sige, okay, hvad nu hvis vi faktisk kommer ind i et recessionsscenarie, hvor man kun tror, at der bliver en villighed til at betale 12 i price earning. Og hvad nu hvis de faktisk ikke kommer til at stige med 37% i i der, på deres bundlinje hver i eneste over de næste tre år, men faktisk øh, kun øh, kommer til at stige øh, det halve, lad os sige 18 procent, jamen så kan du gå ind og vurdere, okay, jamen er jeg stadigvæk villig til at købe ind på det her scenarie, selvom jeg faktisk har gjort øh, tallene væsentligt ringere end det, som analytikerne har spået. Og hvis du er det, jamen så kan det jo være, at det er tiden til at købe oste. Det ved jeg, at der er en del fundamentale analytikere, der har gjort igen. Så vil jeg altså mægtigt gerne se, at vi lige etablerer en begyndende opadgående trend, før jeg siger, okay, nu tror jeg på, at den her aktie der faktisk er god value, lader det til, også begynder at være attraktiv for for køberne, for der er ingen, der er ingen overhovedet der ved, om den her skal direkte op herfra, eller om den skal ned i 200. Der er en masse, der tror, de ved det, men, men og det lader til at kunne være en okay value-aktie lige nu, men det er derfor, jeg vil så utroligt gerne se etableringen af en bund, og det vil sige et eller andet, der minder om det her som minimum, hvor man bryder en nedadgående trendlinje osv., og, og ellers så venter jeg på, at den kommer herned, som sagt, det kan godt være, at jeg ikke kommer ind til 400, men i stedet for først ind i 480, jamen så er det bare sådan, det er. omvendt, så risikerer jeg heller ikke lige at få købt, og så bliver aktien solgt ud en gang mere ned i 200. Så det er måde, jeg investerer på for at være mere sikker, men jeg kan love jer for, at her fremover, nu hvor vi har fået det her helt fantastiske visualiseringsredskab af, hvad der skal til for at bringe en aktiekurs op, og om noget reelt er god value eller ej, så kommer jeg til at kigge rigtig meget på det her i fremtiden. Når jeg for eksempel står med 10 gode kandidater med købsignal, så kommer jeg helt klart til at se, jamen hvem af dem kan reelt få de store stigninger med, med mindst mulig vækst. Det er sådan, som jeg ser på det. I er meget velkommen til at være uenig med mig. Det her er ikke en købs- eller en salgsanbefaling af nogen af aktierne, men udelukkende et lille indblik i vores nye værktøj her, som I selv kan teste, og så et lille indblik i, hvad der skal til, før jeg køber noget. Jeg håber, det giver mening. Skyd med spørgsmål, kommentarer osv. osv. Vi taler ved igen snart, og indtil da, pas godt på jer selv og jeres penge derude. Hej hej.